Nå. En af tre spillere, en af fisk plus. Kan få noget. Jeg vil bare gerne have noget godt. Det er løgn. Vi har ham ikke i forvejen. Det siger fisk vel. Vi tager ham. Vi tager selvfølgelig Barati. Den kunne handles. Den kunne simpelthen handles. Ja, den kan handles. Vildt nok, den går sådan noget 27.000. Men det var simpelthen, det spiller vel. Åh, det er fedt. Det er fedt. Hej.